Og vi drejer den anden vej, fordi jeg bor herovre. Yeah. Nice. Og så parkerer vi lige her. Perfekt parkeret. Drømmer du også om at få din egen Ferrari, eller Lamborghini, eller Audi, eller hvad kan man, en Ford? Okay, Porsche bedre end Ford, jeg ved ikke helt, hvad Ford den. Men drømmer du også om at få din egen mega awesome bil, så Vehicle Tycoon muligvis spillet for dig, fordi vi skal bygge... Hvad har han for en bil? Det er i hvert fald den sfære, jeg også har. Vi skal bygge en bilforhandler, og så kan vi få alle de fede biler. Jeg har prøvet et par gange at se, om jeg kunne få Audi-bilforhandleren. Den er ledig nu, det er klart. Den var ikke ledig, da jeg kom ind. Men jeg tror, at uanset hvad for en forhandler du får, så kan du bygge alle bilerne. Fordi jeg vil egentlig gerne have Audi, og jeg kan godt lide Audi. Men jeg tror, vi får den, selvom vi må nøjes med Lamborghini-forhandleren. Men dude, dagens kommentar, første dagens kommentar her på kanalen, går til Seed Gaming, som synes, jeg er mega noob til alting. Og det gør min video sjov at se på. Og ved du hvad, Seed? Det er jeg glad for. Det er lige præcis det, jeg går efter. Jeg er nemlig en noob til, ikke alting, men rigtig, rigtig mange ting. Men det er ikke det, det handler om. Det handler bare om, at vi skal have det sjovt, mens vi spiller. Så hvis du gerne vil have dagens kommentar, så husk at smide nogle fede kommentarer på videoen lige nedenunder, så kan du også risikere, at den kommer op på skærmen. Men lad os starte med det her. Lot Foundation Free. Vi elsker Free. Okay, det gik pænt stærkt. Så har vi parkeringsplads. Er du sød at larme noget mindre derovre, mand? Du larmer helt vildt. Åh, utroligt. Okay, okay. Nu skyder de også derovre, der sker der lige nu. Der er røveri. Okay, vi kan få floor base free. Nice. Så er vi i gang. Og så kan vi få vores første dropper. For lige nu har vi 0 penge. Vi har 0 cash. There we go. Hvad gør du? Er det bare det, du gør? Hvor mange penge får vi? Vi får 30 penge for det. Dropper du bare penge, eller? Nu er jeg med. Kom, falder der bare penge ud af... Jeg ved ikke, hvad den der del er, der er. Jeg har lyst til at sige bagdelen, men jeg tror nærmere, det er munden. Kommer der bare penge ud af munden på dig? Men det er fint. Det vil jeg gerne have. Vi skal bruge 250, så kan vi få det næste. Conveyor wall til 300. Det ved jeg ikke, får vi nogensinde brug for det. Ford Mustang. Kan I se, selvom vi har Lamborghini for andre, så kan vi købe en Ford. Er der flere biler? Vi kan købe Audi 3 gratis. Det skal der have. Skal der have en gratis Audi A3? Det tror jeg, har den nu i hvert fald. Lad os lige starte med at købe dropper nummer 2. Sådan den der. Den sprøjter også bare penge ud af bagdelen. Det tror jeg nok, den gør. Og så lad os... Touch to drive. Hvad er det helt vildt gerne? Touch to spawn. Touch to... Okay, den... Jeg er ikke helt sikker på, at det kommer til at gå godt, hvis jeg så sætter mig ind i vores spritnye Audi A3. Den får ridser, det der. Hvad sker der? Kom nu. Sådan. Nu kører vi. Ja. Det sele. Jeg ved det ikke. Kan vi få en ny? Sådan. Sådan. Nu sker der noget. Sådan. Vi kører. Costa. Jeg ved ikke, hvorfor den laver den lyd. Hvor gør du med? Du kan ikke være der med din gevir. Er det Mandiel 2.0, vi har, eller? Hvad sker der? Den er mega fed, den her. Altså. Jeg kunne godt tænke mig A3'eren i limousinen, ligesom den er her. Jeg bruger mig egentlig ikke om den i stationcar. Der synes jeg ikke, den er, eller ikke i stationcar, men den der, hvad hedder det, sportsback. Det synes jeg faktisk ikke er særlig pænt. Men i limousinen, som den er her, den vil jeg gerne have. Den er meget cool. Ja, kan vi køre? Kør. Vi kører herned. Tutorial. Det tror jeg ikke bliver nødvendigt. Det tror jeg bliver nødvendigt. Se, der er en by og alt muligt. Kom, vi kører lige herned. Jeg ved ikke, hvem du er, men du er med nu. Division of Fire Station. Police. Der er alt muligt stof her. Har du set herovre? Jeg ved ikke, hvad hedder det egentlig, ham der er med her. Hvad hedder du, der er der i min bil? Your data has been autosaved. Det er fedt. Du har gevir på med spindelvæv. Der er set, har du set de her træhylder hernede? Kan vi bremse? Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan... træerne! Alt er fint. Vi kører stadig fint. Easy peasy. Lad mig skise. Vi skal herop. Kan den komme der? Nej, kom, vi skal herop, mand. Kom. Tag bilen med. Jeg sætter dig op bag. Kom her, mand. Vi skal tjekke den her træhytte ud. Den er mega fed. Højt op kan vi komme. Let's go. Jeg vil bo her. Okay. Jeg vil gerne have en Audi A3 limousine. Og jeg vil gerne bo i en træhytte. Kan de to ting harmonere? Det kunne altså være cool. Jeg vil mega gerne bo i en træhytte. Ved ikke. Er han fan, tror jeg, ham her? Han følger bare efter. Hvad hedder du? Jeg kan ikke se, hvad det koster del 12. Wow! Stop af, mand. Du kan da bruge den her, ligesom alle andre. Chill, bro. Okay.
og han vil tilbage til bilen. Tilbage til bilen. Du har ret, du har ret, du har ret. Vi skal tilbage til vores tycoon. Vi... Nej, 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 nej. Kan du komme ud derfra? Sådan. Og... ja. Okay, vi... Sådan. Nu skal... Kom tilbage, bil. Kom tilbage, bil. Hvad sker der? Kom her. Sådan. Vi kører. Okay, vi har faktisk sparet del penge sammen, mens vi har kørt rundt med... Åh, oh, der holder den jo meget godt. Der holder den meget godt lige der. Så, ved du hvad, vi kan parkere den ordentligt. Vi lige trykker der, kan vi? Sådan. Perfekt parkeret. Normalt vil jeg altid parkere med fronten udad, men det er fint nok lige her. Vi har sparet del penge sammen at bare stå her. Så vi tænker, at vi køber den næste dropper. Den koster kun 500 bananer. Vi har gjort det nu. Vi har kørt 4 os. Vi har gjort det nu. Conveyor wall. Altså, det ser jo ikke rigtig ud som... Som om, at de falder ud, vel? Så jeg kan ikke helt se, hvad vi skal med conveyor wall. Men nu har vi gjort det. Der vi får en fartstrip hernede. Vi har fået en fartstrip nede på conveyor wall, og det er selvfølgelig dejligt. Det kan vi selvfølgelig godt lide. Hvad er det næste, vi kan købe walls herovre? Vi køber kontoret. Lad os kigge på walls først, måske. Ferrari picture. Nice. Det der... I Danmark, det der. Er det ikke? Er det ikke Amager Strandpark? Det ligner Amager Strandpark helt vildt meget, det der. Nu siger jeg det bare lige. Det, ja. Jeg tror, det der er Amager Strandpark. Er det ikke lidt mærkeligt? Er det ikke lidt mærkeligt, hvis den der Ferrari, det der billede er taget på Amager... Det er Amager Strandpark, det der. Nu stopper I. Det kan alle da se. Wow. Et dansk billede. Det der var, det kan være, det er dansker, der har lavet det. Lamborghini picture. Det der til gengæld ved jeg ikke, hvor taget. Nürnbergringen. Er der noget, der hedder det? Er der, der er en eller anden ring. Wall 3. Vi bruger alle vores penge nu. Vi bruger alle vores penge. Lad os lige slappe af. Vi skal have office. Sådan. Der er to. Jeg er kun mig. Hvad skal jeg sidde her og arbejde? Hvad skal jeg bruge to computer til? Det kan altså ikke se. Lad os købe employee sign. Employees only. Er kun adgang for ansatte. Det vil vi selvfølgelig gerne have. Sportscar poster. Hvor blev den af? Hallo. Jamen, den mangler vi lidt nu. Okay, vi kører wall der. Front desk, det er vi klar til. Kører window, check. Nice. Jeg kan meget godt lide en bilforhandler, at der er så mange vinduer, fordi jeg ved ikke, om I ved det. Muligvis er nogen af jer, der ved det, hvis I ser min blogspecial, at jeg er glad for vinduer. Jeg kan godt lide vinduer, det giver sådan en dejlig naturlig lys. Så jeg kan godt lide sådan nogle bilforhandlere, fordi der er mange vinduer i. De er altid sådan, det er sådan en nice rum at være i. Hvad kan vi køre her? Dør. Nice. Kom indenfor, kom udenfor. Kom indenfor, omvendt. Kom indenfor, kom udenfor. Kom indenfor. Kom udenfor. Vi har gjort det. Closing hours sign. Nej, vi har døgnåben lige nu. Sportscar sign skal vi ikke have. Vi skal have flere væg. Vi skal have more walls. Vi skal stairs. Vi skal have der, man. Sådan. Easy peasy, lemon squeezy. Og der må være nogle vinduer her et sted. Jeg sagde, der må være nogle vinduer her et sted her. Hallo. Er det der? Vi har bygget dem. Ikke noget. Vi har bygget dem. Altså, hvis I lige stopper helt af. Vi har bygget dem. Folk går helt amok. Den larmer okay meget, den der bil, du har derovre. Ja. Wow. Skal den larme sådan? Bugatti picture. Nice. Tror jeg også. Jeg ved ikke. Okay. Så vi har et fra Amager Strandpark. Vi har et fra Nürnbergringen. Og det her. Det er fra. Det ved jeg ikke. Tingbjerg. Arh, det ved du. For det er fra striben ude i Herlev. Det der dækker. Det der vækker mig. Det, for det er fra striben ude i Herlev. Vindue 2. Nice. Så. Front desk. Så kommer man op her og siger hej. Jeg vil gerne købe et stykke bil, tak. På beløbet. Og så har man bil. Nemt. Men det kunne larme helt vildt over, mand. Stairs. Ja, yeah, det skal vi have. Second floor. Det har vi haft nu. Nice. Jeg føler lidt, at vi skal bruge flere dropper. Wood floor. Vi får trægulve. Kun her. Kun trægulve. Jeg føler lidt, at vi skal bruge flere dropper. Der er ikke nok i 4 dropper her. Der er ikke engang upgrade eller noget som helst. Næ. Conveyor. Nu sker der noget. Alle sammen slår bil af. Nu sker der noget. Flere mere dropper. 2.500. Skal en eddermame også droppe noget sindssygt. Hvad dropper du? Må vi se, hvor det er det samme. Får vi mange penge af den? Det gør vi eddermame ikke, eller hvad? Det gør vi overhovedet ikke. Den dropper det samme som de andre. Wow. Wow. Og den næste koster 5.250. Kan jeg ikke engang komme herned? Lad mig komme her og spille. Jeg føler lidt, jeg ejer biksen, så skal jeg også kunne... Derop, mand. Det kan vi ikke. Okay, så... Nå. Ja, okay. Så vi skal spare 20.000 found out. Ferrari 488. Det ved jeg ikke engang hvad. Men den ser dyr ud.
Lamborghini Hurricane. Okay, rolig. Bugatti. Åh, Koenigsegg One. Den kan jeg huske før. Den har jeg snakket om før. Den er meget glad for. Den er dyr. Den er meget dyr. Koenigsegg One, 80.000. Guldtæp, det har vi råd til. Ah, sådan. Men vi skal have de sidste dropper her. Jeg ved ikke, om det er de sidste. Vi skal have de næste dropper. Det er så det plan nu. Vi skal have de næste dropper, og så ses vi lige om lidt. Kan jeg tage hans bil, tror jeg? Nej! Jeg vil have haft den. Kom tilbage med min bil! Wow! Jeg vil have stjålet hans bil. Kører min egen bare ind i et hus. Okay, rulle. Jeg ved ikke, om jeg kan sådan tage hans bil. Kan vi? Jeg er kun sæt på passagerne. Jeg er klar! Jeg vil gerne have tur i din Lamborghini. Kom tilbage! Sæt dig der! Det var ikke mig. Det var eddermame ikke mig, det der. Kan vi få en tur? Hallo, Basman. Bas, der kan vi ikke. Okay, det kan vi ikke. Så vi kan ikke tage en spiller, og ham der vil ikke give mig en tur i sin bil. Er det min bil? Jeg er lidt i tvivl. Er det ikke min her? Det er ikke min. Det er min. Okay, det er min butik derovre. Jeg troede lige, der var en gave til. Ingen af hvad der sker lidt om. Det her er min nu. Det larmer helt vildt. Oh yeah. I like very much. Kan vi køre hurtigere? Hvad er det her? Det er en Ford Mustang. Jeg kan altid ikke godt have en Ford Mustang i virkeligheden. Jeg ved godt, jeg sagde før, at jeg var til Audi og stod. Jeg kunne helt vildt godt tænke mig en klassisk Ford Mustang. Sådan med fart. Ikke en af de nye, det skal være en af de gamle. En stort, gammel, benzinslugende bæst. Det kunne altså være sejt. Kan jeg vide, hvad sådan en koster? Det er sikkert dyr. Det kan jeg nok ikke. Wow. Det kan jeg godt af. Og den skal blive ved med at larme sådan. Sådan. Wow, den er helt fedt, den her. Jeg vil kun have den her bil nu. Det er min nu. Jeg ved ikke, hvad der sker, når han vil bruge den, ham der ejer den. Men for nu af, så er det her altså min bil. Hvor er det, jeg bor henne? Er det her? Det her. Det her, jeg bor. Sådan. Og så parkerer vi den pænt. Det lyder mega fedt. Parker. Okay. Der. Det er fint. Wow! Hvad siger til vores nye bil? Er den ikke fed? Jo, den er fed. Men vi er ikke kommet for dans. Jeg har bygget alle droppers nu. Og det giver ikke sygt mange penge. Vi kan købe det der. Men jeg tænker, vi skal bruge pengene nu. Vi kan den der outdoor sign. Du skal ikke tage min bil. Jeg smadrer dig. Okay. Du får skilt i hovedet, så smadrer jeg min bil. Igor, der er skrejf. Det hedder han åbenbart. Du må ikke tage min bil. Nej, se der flate. Nej. Hvem har flyttet på min bil? What? Det gik det fint før. Hallo? Tak her. Sådan skal en bil lyde. Hvordan? Det lyder. Kan du trække rundbremsen på dig selv, eller hvad sker der, mand? Hold op. Nej. Okay, en spøgelsesbil. Ja. Ja! Det er sådan, en bil skal lyde. Jeg vil kun have den der bil. Det er mega. Vi holder her. Kan du holde der så? Så går du bare den anden vej. Wow. Er det fordi du ikke må holde ved siden af en rød pickup truck? Godt forstå det, men stadig. Du skal ikke tage den. Du skal overhovedet ikke tage den. Du skulle ikke tage den, vel? Der blev sagt nej. Gå tilbage. Okay. Det er jo ikke fint at sige. Hvor kører man våben hen? Hvor er gunsten henne? Okay. Ja, ham kan vi ikke lide. Der var ikke nogen, der kan lide. Vi kører flat derovre. Nice. Vi altså penge for hurtigt ben at gå på i den her Tycoon, så jeg ved ikke helt, hvor mange, altså hvor lang tid det kommer til at lave hele Tycoon. Jeg kunne forestille mig, at det kommer til at tage sygt lang tid. Fordi bare den her Bugatti Vision Gran Turismo koster 100.000 bananer. Det er okay mange penge, og det er bare én bil. Vi kører vending machine. Jeg skal nyse. Kender det, jeg skal nyse? Det kan være, hvis I må ikke blive bange, hvis der lige pludselig kommer et nys, fordi nogle gange, så kommer de altså sådan, uden jeg kan nå at sige det inden. Nu har jeg sagt det. Table set. Det skal være. Vi skal have den her. Ja, det skal være. Coffee table. Check. Sofa set. Hvorfor ikke? Det her, alt det her skal man have. Hvis man har, den der skal være set. Hvis man har et bilforhandler, skal man have alt det her stof. Table set 2. Skal vi helt sikkert have. Table set 3. Yeah, så kan man sidde der og se, jeg er lige ved at købe en bil. Hvad skal jeg have? Skal jeg side airbags i? Jeg skulle også tænke mig bakcenter. Jeg skal have bakkamera. Jeg skal have varme i rattet. Og kan jeg få... Det snart kan du ikke få. Det koster penge alt det der. Du kan ikke få, du kan købe. Okay. Slap af. Ikke hister ned, kom ind. Hister ned. Easy peasy. Lemon squeezy. Okay. Hvad kan vi få herop?
Railing, det skal vi tjekke i dag. Okay, det var alle pengene værd. Det var alle pengene. Hvor er Walls'en henne? Der var der window. Sådan, nu sker der noget. Easy peasy, lemon squeezy. Nice. Hallo, vi har lukket. Kom ud af min bæks. Sådan. Jeg skal bare lyde, insistere der nok. Måske nok med svinden. Så jeg er lige ved at købe alle de sådan billige ting herop, fordi vi får okay med penge lige nu. Det er bilerne, der kommer til at koste knaster. Det er bilerne, der kommer til at koste helt sindssygt meget. Lamborghini Huracan, 45.000. Det lyder billigt, det er det overhovedet ikke. Office sign til $500. Det er til gengæld billigt. Så det her kontor, det ligner sådan nogle store ætter. Det ligner sådan en stor badeand. Kan I se det? En stor gummian. Lad os se. Køkken! Vi skal helt sikkert have et køkken, mand. Åh, så kan folk tage mad med og sådan noget. Og have det stående i køleskabet. Okay, nej, jeg skal ikke arbejde nu. Jeg laver noget andet. Vi finder andet. Vi skal have roof. 5.000 bananer for roof. Det skal vi have med. Supercar poster. Yeah, Lamborghini. Bugatti. Hvad er det derovre? Er det Porsche? Er der... Nej, Porsche, er der sådan en... Er der ikke sådan en hest eller sådan noget? Er det Ferrari, der har det? Er der ikke en... Ferrari har hesten. Porsche har det også et eller andet dyr, har det ikke? Nu bliver jeg helt i tvivl. Kør lige lys, så vi kan se noget. Okay, det hjælper ikke overhovedet ikke. Porsche har det også et eller andet. Kan vi købe en Porsche eller andet sted? Jeg er nødt til at... Porsche... Det der Porsche er. Se, det har også en hest. Porsche har også hesten. Hvad så det andet? Hvad så den her op? Det er et godt spørgsmål. Det ved jeg virkelig ikke. Det er godt. Det ved jeg ikke hvad. Der kommer jeg til kort. Der falder jeg igennem. Det ved jeg simpelthen ikke. Vi har købt alt undtagen biler nu, har vi ikke? Jeg forstår ikke, hvorfor Audi R8'en er så billig. Fordi den er i virkeligheden jo forholdsvis dyr. Lad os bare indse det. Det er sådan en, man køber, hvis man har monster mange penge. Ford Mustang GT. Den kostede kun 2.500. Okay, der er Porsche 718 Boxster X. Den ser altså også fed ud. Er der mere, vi kan... Supercar sign. Nice. Audi. Alt det der. Jeg har all the stuff. Gå væk. Du har lukket. Du hedder... Giv et mærkeligt navn. Gå væk. Gå væk, mam. Nå, vi har skræmt ham væk nu. Det var nemt. Easy peasy. Lemon squeezy. Skal vi købe... Skal vi ikke... Vi tjekker den her ud nu, ikke? Vi tjekker den her ud. Porsche... Den her. Og så kom bare herud. Det er fint. Sådan tror jeg ikke, den skal lyde. Den lyder meget ligesom vores Ford Mustang. Vil jeg nok lige erkende. Lad os prøve at se, hvordan den kører. Se, det lyder mere rigtigt. Det er altså smart i en fartbil, det her. Er du sindssyg? Wow. Den bliver vi glade for, den her. Og den tager også hjørnerne super godt. Kan den dytte også? Det kunne godt, kunne den. Der er ikke nogen, der kan høre det der forkølede horn. Stop. Okay, den kan ikke bremse. Er I klar? Der er ikke nogen, der kan høre. Det der kommer. De kan kun høre den dyt. Eller de kan kun høre den motor. De kan overhovedet ikke høre det der. Hvor er det der racerbane herinde? Det går lige. Den er mega fed, den her. Altså, det kunne være fedt, hvis der var sådan en racerbane, hvor man kunne tage tid på en anden, når man lavede sådan en Tycoon her. Altså, så kunne man køre rigtig i løb og sådan noget. Lidt ligesom i Vehicle Simulator. Nej! Jeg er såret! Jeg er skadet! Ja, okay. Det er bare dens yndlingsposition der. Den kan godt lide at være der. Wow. Okay, nu er den helt gal. Hallo, bil. Det er ikke meningen der. Kan man flippe den eller sådan noget? Okay. To ting, der burde være, når man laver en Tycoon med biler. Man burde kunne køre tidskørsel mod hinanden sådan i... Altså, sådan. Okay, ses bil. Ses på senere. Tidskørsel. Og så burde man kunne flippe sin biler, hvis de ender sådan den der. Fordi lige nu er den jo broken. Det kan alle se. Ses bil. Den er på vej ud vandet. Og det... Jeg ved ikke, om I nogensinde har haft en Porsche. Men Porsche har ikke godt af at komme ud i vandet. Der må bare sige, det bliver dyr omgang, det der. Sådan. Den er væk. Okay, lad os komme tilbage så til kunden. Vi har alligevel 120.000 at gøre godt med, så vi kan godt købe noget. Det går for langsomt der. Reset character. Sådan. Der er jo et andet ting med den her tycoon, jeg synes var lidt cool, er at den saver, så hvis du ikke bliver færdig, så kan du gå ind, og så kan du spille videre bagefter. Starte her. Jeg vil herover. Sådan. Så den saver, så du kan spille videre på den senere. Jeg tror også, du kan logge ind i den igen. Og så bare, hvis du har hele tiden kun, så bare køre rundt i de fedeste biler, hvis du bare gerne vil tjekke bilen ud. Og det er sådan lidt, det er meget cool.
Det er meget cool. Lad os, okay. Vi mangler kun bilerne nu, ikke? Den har vi prøvet. Den har vi prøvet. Vi har prøvet... Vi har ikke prøvet nogen herop. Så den næste, vi skal købe, det må være Audi R8'eren. Hallo? Audi R8'eren? Nå. Så er det for regn. Okay, muligvis er der noget, der bugger lige nu. What? Okay, jeg joinede en ny server. Nu virker det igen. Vi har Audi R8'eren. Vi har Ferrari 488 GTB. Vi har Lamborghini Hurricane. Den vil jeg prøve. Jeg vil prøve en Lamborghini Hurricane. Den ser voldsomt ud. Den ser lidt vild og voldsomt ud. Er I klar? Kan vi køre den? Yeah! Altså, det lyder stadig forkert. Helt klart ikke sådan, den skal lyde. Det var kun Ford Mustang, der skulle lyde sådan, tænker jeg. Wow! Den drejer meget skarpt, den her. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan klare den her ring nu. Det kunne vi ikke! What the crap! Nu stopper det! Skrald bil! Hvad laver du? Der er det fint! Wow! Okay. Jeg skal bruge Falk eller et eller andet. Der burde være noget redningsmandskab her på banen. Jeg kunne komme til skade og sådan noget. Wow! Okay, så ligger en bil derovre. Jeg skal... Hvorfor skal... Why? Hvorfor? Okay, Ferrari 888. Tror vi kan klare banen med den, eller? Hvordan? Den er lys, havde de andre også det? Den lyder helt forkølet. Okay, nu tager vi bare banen. Er I klar? Der. Den her gang kan det ikke gå galt. Fordi vi kører pænt. Sådan der. Vi skal bare klare banen. Vi skal klare banen så hurtigt som muligt. Uden at køre galt. Altså uden den vælter. Det er målet lige nu. Det er målet. Og det kommer til at gå fint. Okay, nu tager vi det lige for fuld hammer i det her sving. Kan vi ikke? Og vi drejer den anden vej, fordi jeg bor herovre. Yeah. Nice. Og så parkerer vi lige her. Perfekt parkeret. Nice. Og så er der Audi R8'eren. Den har vi ikke prøvet nu. Vi prøver den. Det lyder meget fedt. Okay, jeg tror ikke, det er meningen, den skal sådan lave sådan små eksplosioner, når den kører. Det tænker jeg, at alle, der har en bil, vil blive pænt irriteret over i længden. Wow, du har godt kørt. Hvor blev den af? Der, jeg har dig nu, mand. Kom. Nej! Ser du, hvad du fik mig til? Kom tilbage. Kan du miste at give et lift, mand? Wow. Det har været en lang dag på kontoret. En monster lang dag på kontoret. Jeg er den også næste, der tilbage. Jeg kunne lige slutte af med lige at tage en madpakke overfor. Jeg har pizza fra. Jeg har pizza fra i går med. Det er lækkert. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Og så tænker jeg, at vi skal prøve at købe den dyreste bil, inden vi lukker butikken. Så vi køber den dyreste bil. Så her kan vi vælge Bugatti Veyron til 65.000. Koenigsegg 1. Koenigsegg 1 til 80.000. Det er heller ikke den, fordi nedenunder er der noget andet, vi kan købe. Jeg kan købe Admin til 175. Det er billigt for Admin. Plakker også 4.000 eller sådan noget. Her er der McLaren 720S til 85.000. Eller Bugatti Vision Gran Turismo 100.000 bananer. Og I tror nok, I kan forudse, hvad der kommer til at ske nu. I har ret. Den skal vi have. Du skal ikke sige, at jeg ikke kan købe den. What? 100.000 bananer for en bil, jeg ikke kan køre i. Så kan de så godt købe en plante. Det gør du ikke mod mig at spille. Prøv at se de her fælge. Jeg vil helt gerne have den. Det gør du ikke mod mig at spille. Du kunne da mindst have skrevet et eller andet sted. Cannot drive. Et eller andet. Wow. Det er eddermame. Det er en lille smule snyd. Det vil jeg sige. Det er en lille smule snyd. Bugatti Vision GT. Det er ikke den, vel? Nej. Er det det? Nej. Er det den? Det er den. Baby. Jeg troede lige, at spillet havde taget numsen på mig. Okay, er klar? Er jeg klar til at give den gas? Den her bil, der står i... Altså, sælgeren lovede mig, at den ikke kunne vælte den her bil. Sælgeren har lovet mig, at den her bil, den kan ikke vælte. Så længe jeg ikke kører alt for stærkt i svingene. Og der har jeg sagt til ham, jeg kører aldrig for stærkt i svingene. Det er bilen, der kører for langsomt. Jeg kører ikke for stærkt, bilen kører for langsomt. Det er sådan der. Okay, nu giver vi en fuld hammer. Hornet. Der er ikke noget horn. Yeah! Det er fint. Han har lovet mig, at jeg ikke kan vælte. Den vælter eller ikke. Den har slet ikke noget horn. Den her bil har ikke noget horn. Og det har den ikke, fordi at det vedkommer ikke de andre, hvor jeg er på vej hen. Eller jeg skal forbi. De andre må bare flytte sig. De andre må bare se den her bil komme kørende op i bagspejlet. Og så tænke, okay.
jeg skal flytte mig nu. Jeg behøver ikke dytte af dem. De ved godt, at de skal flytte sig. Er det ikke derfor, man har, det, når man har den bil, så behøver man ikke dytte af folk. De skal nok flytte sig helt automatisk. Skal vi tjekke vandet ud? Ja! Yeah! Okay. Pænt dybt her. Nå, okay, så døde vi bare der. Fedt. Nå, hvis I godt kunne lide Virtual... Hvis I godt kunne lide det her spil, jeg kan ikke snakke lige nu. Så hvis det er super, der vil trykke på like-dappen og smide en kommentar lige nedenunder, så kan det være, at det er din kommentar, der kommer op som dagens kommentar her på kanalen. Tak for det, med. Jeg håber, I nu har vi ses i næste video. Hvem er du? Cigarfar? Kok? Kukfar? Kofar? Han har en Eddie-t-shirt på!